God aften, og hjertelig velkommen til Ord i Karens Minde. Har I glædet jer? Ja! Jimmy har glædet sig helt sindssygt. Han har faktisk haft en fest. Han kom her kl. 17 i dag, og så har han bare siddet og tyttet kaffe og kaffe og kaffe. Og så. Mit navn det er Mika Juhl Svendsen. Jeg vil være jeres vært, ikke fordi jeg skal sige det helt store, andet end lige præsentere og gøre lidt for. Og så får I ellers den store opgave. Til dem, der ikke har været her før, så er vi en komplet åben scene, hvor alle og enhver kan komme og læse noget op. Man kan også synge, man kan spille en sang, man kan joke. Man har 3 minutter at gøre godt med. Og af erfaring har jeg lært, at 3 minutter kan være relativt svært at holde sig indenfor. Så i stedet for at piske, så vil jeg gerne opdrage. Så i dag har jeg allieret mig med William, og han har blevet udstyret med en klokke. Prøv lige at trykke på den. Når den lyd kommer, så har man brugt sine 3 minutter. Eller man vinder en præmie. Man vinder ikke en præmie. Man vinder ikke en præmie. Jeg har ikke nogen gavesæk med. Det er ikke julemandskostyme eller noget. Men når der er gået 3 minutter, så kommer klokken. Og så gør man sin sætning færdig. Fordi så skal der være plads til en ny person. Man kommer op, man læser op i 3 minutter, og så skal man huske at præsentere den person, der kommer bagefter en. Og jeg har lavet det. Der er 2 sæt. Vi lægger ud med Johnny. Så lad os begynde. Giv en kæmpe hånd til Johnny Supertramp. Pænt god aften. I gadelygnerne skær fandt jeg dig imellem lysstriberne, der blev reflekteret fra vandpytterne på asfalten. Og du fandt mig et sted midt imellem, hvor jeg flakkede rundt i mit hverdagstoberum. Jeg går min daglige ture og finder altid min vej, ligesom dengang jeg fandt frem til dig. Og nu her 10 år efter har jeg fundet nye veje og fundet ud af, at ikke alle fører til Rom. Men hvorfor var det der? Der hvor vores veje krydsede, det har du aldrig sagt. Og den dag i dag spørger jeg stadig mig selv. Og så spørgsmål. Af jord er du kommet, af jord skal du igen genopstå. Hvad sker der i mellemstadiet mellem død og genopstandelse? Livet og døden er fyldt med spørgsmål, som vi nok endegyldigt får svar på til sidst. Det ligger i vores natur, at vi stiller spørgsmål ved vores eksistens. Der er bare nogen, der bliver ved, også selvom teenageårene er slut. Hvis jeg kunne vi at leve for evigt, så kunne jeg blive ved med at stille spørgsmål. Man dør først for alvor, når spørgsmålene ophører. Hvor langt vil evolutionen være nået, hvis vi har stoppet med at stille spørgsmål, og ikke mindst stoppet med at søge svar, der hvor spørgsmålene i første instans opstod? Det var det. Og så skulle det være en nilgun, eller... Ja. Jeg ved ikke, om mikrofonen er for højt til mig. Ja, det er fint. Jeg har nogle nye digte, og så har jeg nogle gamle digte fra min digtsamling. Jeg starter med de nye. Og det er en strøm af digte. Du kan ikke lave mig sådan hurtig. Jeg er ikke en dudumole. Jeg er baklava. Jeg lader min duft sidde på dig, indtil du kommer til fornuft. Eller det bilder jeg mig i hvert fald selv ind. Ligesom vi bilder os ind, at jordens ressourcer aldrig bliver opbrugt. Ligesom vi bilder os ind, at vi aldrig skal dø. Ligesom vi bilder os ind, at der findes kærlighed. Nogle gange kan jeg ikke sove, fordi jeg har forventninger til natten, som dagen aldrig indfriede. Så piller jeg i mørket som vittighed. Jeg vil gerne klaske dig i røven for at se, hvordan det blævrer.
Jeg vil gerne trumme dig på maven for at høre lyden. Jeg vil gerne mærke dine former og se dine flotte ben. Jeg vil gerne høre lyden klask, klask. Og har du måske spurgt, hvad jeg vil? Jeg vil gerne holde om din angst i det blødeste sted i min håndflade, indtil du er klar til at bære den igen. Vi vil to vidt forskellige ting. Der er sprunget en sikring et sted mellem din hjerne og hjerte, og indtil den bliver skiftet ud, er alt slukket bag dine øjne. Som at se ind i universet uden et stjerneskud. Ja, det sidste her. Først larmer angsten som et forkælet barn, der vil have sin mors opmærksomhed. Så drukner angsten alle kærlighedens levevilkår. Bagefter skulle jeg lige til at elske, men angsten advarede mig om risikoen. Og efter at have overanalyseret mig ihjel, om hvorvidt jeg kan undslippe angsten for at elske, uden at den slog mig igen ihjel. Så. Det var de nye digte. Og så min digtsamling fra 2017, som hedder Pudder PhD, er en feministisk digtsamling. Men godmorgen Danmark. Jeg siger godmorgen til mit tv, det jeg går morgenglad forbi. Det står tændt og kigger på min rustne morgenrutine. Det kigger på min morgeneufori. Det siger muslimer og muslimer, jeg spørger, om det snakker til mig. Det siger muslimer og muslimer, jeg kigger mig rundt for at se, om der er andre end mig. Det siger muslimer og muslimer, jeg tager mig til hovedet og undrer mig over, om det er en speciel hilsen til alle muslimer, ikke kun mig. Det siger muslimer og muslimer, jeg spørger den, hvorfor. Den siger muslimer og muslimer, jeg tror den med, at jeg slukker. Jeg råber højt, fuck, ja det er jeg, hvad er det, hvad vil du? Fjernbetændingen flyver og flækker den tunge luft. Den siger muslimer, muslimer. Fjernbetændingen rammer tv-skærmen. Den siger muslimer, der er et hul igennem tv-skærmen nu, og det klæder den. Den siger ikke længere muslimer, muslimer. Men min morgeneufori har lagt sig som et tyk lag over Københavns tage. Jeg sidder fast et snævert trængt sted inde i min morgenrutine. Og der kan jeg ikke trække vejret i det, det går op for mig, at det ikke engang er nat endnu, men stadig morgen. Den slags klæder ikke mine morgener. Den slags fjernbetjeningsteorisme. Den slags TV2 newsfascisme. Den slags idiotisme. Den slags morgener. Jeg er allerede træt, men jeg er lige stået op. Godmorgen Danmark, har du sovet godt? Jeg skynder mig bare, fordi jeg har de der 3 minutter. Men det er Jesper, der er den næste. Værsgo Jesper. Og jeg vil gerne læse 3 digte fra min digtsamling Den 8. himmel. Og det første, det hedder Kerub. Jeg tager bad og børster tænder, fordi du skal komme. Jeg skifter sengetøj og klatter lane, fordi du skal komme. Jeg ifører mig min kysseskjorte og mine kælebukser, fordi du skal komme. Jeg tørrer støvet af gramofonen og solen og min drøm, fordi du skal komme. Som en vinge kerub med flammesvær. Og hente mig op i den 8. himmel, hvor livet virkelig leves, og alt er lyst, eufori og ekstase. Gran Canaria. Denne ø ligger og stråler i solen, fra deres palmer til Playa del Inglés. Older alle bjerge i baggrunden. Older alle solbeskinnede strande. Older alle nøgne mænd, der bolder sig i sandet, som delfinerne i ferievandet. Jeg sidder hele dagen og rører i kaffekopper, mens jeg stiger ud i rummet, og livet er et luksushotel for lykke, en strøm af glædestår, der borer sig ind i sjælen og bliver siddende der. Og døden er kun en lettelse, en salmetunge solformørkelse, som er altings mål og mening, og bølgerne bruser mod land, og palmerne rejser sig på bakken, og vinden hiver i flag og parasoller. Åh, unge spanier fra terrassen, som jeg aldrig skal møde igen. Jeg har begravet dit mørke hår i mit klædeskab. Jeg har begravet dit dybe blik under min seng. Jeg har begravet dit smil og din latter. Og i mit hjerte hviler din kærlighed som et solstrejf til jeg dør. Og det sidste, det hedder møde. Tæt på fantasiens fjerbold. Tæt på drømmens viol. Tæt på din mund, som kysser mig helt vildt på en måde, som ingen andre har gjort det før. Vi ligger i en seng af lyst og længsel.
Krop mod krop gennembryder vi muren til fremtiden, muren til livet. Af jord er du kommet, til guld skal du blive, i hvert fald i aften. Og ingen dag har været forgæves, ingen time spildt. Når lyden møder sit ekko, og spørgsmålet finder sit svar mellem sommerfugle og satellitter. Og så skal jeg præsentere Helle. Vi står på flisen foran købmanden. Efterårsblæsten fejer mørket ind over parkeringspladsen i små stød. Folk defilerer ind og ud af de automatiske døre. Jeg leder efter elefanthuen i din rygsæk. Det er blevet koldere, mens vi har handlet. Der er den. Dybblå og næsten ikke til at se ned i taskens mørke. Jeg får fat i stoffet, ryster huen fri fra halmrester og trækker den over dit lette hår og forbi din bløde eftergivende næse. Dit ansigt kommer til syne. Hvide, runde kinder. Et let kys. Den hjemløse sidder på sin mælkekasse op ad betonvæggen. Han er blevet tyndere, synes jeg. Mine hænder snører rutinemæssigt rygsækken til, og jeg hjælper dig med at få armene ind bag stropperne. Samler poserne op. Gråsorte aftenskyer kiler sig ind foran de hvide, der i skiftende formationer har dækket himlen hele dagen. Som klingende rav bryder din stemme eftermiddagens dvælen ved sig selv. Du siger, at nu vil du gerne ind i butikken igen. Men uden mig. Du vil selv prøve at købe noget. Selv handle. Dine øjne funkler. Jeg sætter poserne fra mig. Dit ønske overrasker mig. Det gør mig glad. Vi aftaler, at du skal købe mælk. Et langt øjeblik ser vi hinanden i øjnene og gennemgår den tur, du nu skal ud på. Ned for enden af gangen, hen til mælkeafdelingen, vælger den lyseblå mælk. Op ad gangen, stå i kø. Lægge mælken på båndet, og så betale til kassemedarbejderen, når mælken er blevet scannet. Planlægningen er intens og kort. Du får en tier og går ind. Alene. Adrenalinet bruser i mit blod. Det satte i gang det sekund, jeg indså, at jeg ville sige ja til dig. Jeg ser dig for mig. Din målrettede gang langs hylderne med konserves, morgenmad. Jeg ved, om du har taget en kurv med ind. Det er noget, jeg kan se. Jeg skutter mig i kulden og kigger på den hjemløse, som er faldet i snak med en kvinde i en lilla dynejakke. De spinkle træer langs stien i parkeringspladsens fjerne ende har tabt de sidste blade. Så er det Nikolaj. Hej. Jeg har ikke været her et stykke tid. Jeg har været vred og blevet hjemme. Men nu er jeg ikke så vred mere. Men så har jeg taget nogle af de lidt vrede digte med. Eller noget, der ligner. Du er ikke tyk. Du er fed. I lang tid blev jeg forundret og såret over, når så mange viste behov for at fortælle mig, hvordan jeg ser ud. Det har taget mig lang tid at acceptere min størrelse. Og prøvet at elske mig selv, som jeg nu ser ud. Gud, jeg kunne slet ikke kende dig. Dit ansigt er helt anderledes. Der er nogen, der lever godt, hva'? Nej, hvordan er det, du ser ud? Det er da helt forfærdeligt. Du er så ung. Du er alt for ung til at være så stor. Det er synd og skam. Vi har snakket om dig. Det er jo helt forfærdeligt, så stor du er blevet. Du er livstruende stor. Din livvidde må være over 100. Alle med en livvidde over 100 er ekstremt overvægtige. Jeg fattede ikke, at voksne ingen plin har og skal hæve det sig selv. Men af fulde børn og børn, af fulde folk og børn, skal man høre sandheden, er der nogen, der engang har sagt. Jeg løb gennem parken og følte mig let og ovenpå. Da jeg passerede to mænd på en bænk i en park, sagde den ene højt og tydeligt, hold da op, der løber en af de store drenge. Resten af turen rundt føltes benene tunge, og ruten blev ulendelig lang. Drengen på 5 år kiggede på mig og sagde, du er ikke tyk. Jeg blev glad indeni. Du er ikke tyk, du er fed. Du er virkelig, virkelig fed. Mit mod sank. Du er smækfed, faktisk. Ikke tyk og fed, men smækfed. Jeg gav op. En anden dreng løftede op i min bluse og sagde, åh, en
baby. En tredje sagde, du bliver arresteret. For hvad dog, spurgte jeg, for at din mave er så stor. Til julefrokost mødte jeg en, jeg ikke havde set i mange år. Jeg huskede ham godt og var glad for at gense ham. Han huskede ikke mig så godt. Var du lige så tyk dengang, som du er nu? Da jeg mødte en læge, der meget pædagogisk viste mig alle forskellige kategorier, undervægtig, normalvægtig, overvægtig, fed, og sagde, at jeg lå i den sidste, og det var min egen læge, der skulle henvise mig til en diætist, så blev jeg trættere end træt. Ja, jeg har fattet det. Jeg er fed. Jeg har forstået, at jeg er fed, og derfor mindre værd. Jeg har ikke behov for, og jeg forstår ikke, at alle og enhver føler det deres ret at fortælle mig, hvad jeg godt ved igen og igen. Jeg er ikke tyk. Jeg er fed. Nu har jeg sagt det, så slipper du for at gøre det. Kontrol! Ude af kontrol. Ingen selvregulering. Ingen succes. Ude af kurs. Hvis jeg nu tabte mig, ville det ændre alt. Totale kontrol. Selvregulering. Fuld af succes. På rette vej. Jeg er kun noget, når jeg viser, at jeg har kontrollen, er slank og kan klare billeder fra alle vinkler. På Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, Tinder, Grindr eller hvor man nu har behov for at være, når man skal vise, at man har kontrol. Men ikke uden filter, naturligvis. Det var ordentligt. Og jeg skal præsentere en Aslan. Lorca. Lorca er en spansk digter. Vel daugre klokken fem. Vel daugre klokken fem. Smila Lorca i sylist svaun. Vel daugre klokken fem. Behandla Lorca stjernen en så. Vel daugre klokken fem. Synga Lorca for tåen. Vel daugre klokken fem. Lesa Lorca dikta for fuilene. Vel daugre klokken fem. Klokken fem. Klokken fem. Lorca ja in avis. Der verdei. Vel daugre klokken fem. Ugivs posulists hul. Sianen ans ho. Tåens sjæl og fuglenens øjne. Jeg vil gerne læse som digter på kurdisk. Lorca. Kajmer penji berabeyan, Lorca la amezi kazi veda pedakane. Kajmer penji berabeyan, Lorca brini asterakan timardaka. Kajmer penji berabeyan, Lorca gorani bo mijdale. کاجمر پنجی بر بیان لورکا و شعر بگش با اون دیگه دخوینه تو. کاجمر پنجی بر بیان. کاجمر پنجی. کاجمر. همو روزه لورکا. کاجمر پنجی بر بیان. لورکا لپی سیکازی ودا. لبسکی اسیر دا. لروحی مجدا. ولتاوی با اون دا. چاپو بلاو دبی تو. Oi, jeg vil gerne læse som digter på persisk. Lorca. Saat 5 sob. Lorca der agush sepide sob mi khandad. Saat 5 sob. Lorca zakhm hay sitare ha ra timar. Saat 5 sob. Lorca baraye meh avaz. ساعت پنج صبح لورکا برای پرندگان شعر میخواند در ساعت پنج صبح ساعت پنج صبح ساعت هر روز ساعت پنج صبح لورکا بر روی پوست سپیده صبح گیسوان ستاره روح مه و چشمهای پرندگان منتشر میشود توزن تک فایلسان Præsentere og Benny. Ja, goddag.
Jeg vil gerne læse fra min nye digtsamling Ved siden af er også af ramme. Den udkom i torsdags. Jeg læser nogle stykker herfra. Verden er stadig grøn. Vandfyldte julespor på markerne, solglimt gennem bladløse træer, spejlinger i pytter og søer, en øde forlystelsespark passeres, ligger som en af hjertets forladte kulissebyer. Ænder letter, flyver lavt over vandet, en rovfugl svæver over marken som en drone. Uskrevne selvmodsigelser. Hermed modbeviser jeg mine egne udsagn. Ja, blot at snakke om udsagn fjerner os fra dogmet om poesiens uhåndgribelighed, et immaterielt stof, vi med vold og magt skal gøre til værk. Hvad er det andet end falske varebetegnelser? Der findes ingen dogmer om poesiens væsen. Som en engel. Umærkeligt glider du ned på stolen på den anden side af bordet. Jeg rækker min hånd frem mod din, men griber kun den tomme luft. Dit smil er en mund parat til kys. Belært af erfaringen smiler jeg blot tilbage til dig. Og det sidste. Genoptræning. Lette hop på stedet. Lad ordenes iboende kraft langsomt vinde styrke. Som knopper på kviste, som spirer i skovbunden. Endnu en gang overrumples af vintergråhedens forvandling til forårsgrønt liv. Besynge det så rent, så klart, så smukt som solsortens sang. Tak for mig, og jeg skulle præsentere Jimmy. Dag. Det er grineren. For 121 måneder siden, små 121 måneder siden, der var jeg ude for en ulykke, og det har jeg skrevet, det var jeg igennem en proces, og så skrev jeg et digt om det. Og det digt, det er valgt at kalde Livets Fest, fordi det var, hvad det hele det endte med. Og udover det, så er jeg ret forelsket i en subkultur, der hedder hiphop. Jeg ved ikke, om I har hørt om den, men det er ret sindssygt. Og der vil jeg også bare lige en anden indskydende sætning. Hiphop is gay as fuck. Så at høre på folk med forskellige seksuelle præferencer udtrykke sig igennem lyrikken, det varmer mit hjerte. Men tilbage i 2010, det var sådan der lige blevet et helt nyt årti, små 14 døgn af dage, personpåkørsel, du hører mig nu bræge. Torsdag morgen, der blev råbt om mig, derop for oven. Fedt for en knægt, der gik rundt og var doven. Men hvorfor lige mig? Ja, hvorfor er jeg så heldig? Hvorfor sige nej? Fordi der er smæld i. Jeg kørte Carpe Diem og sendte kærlighed til min næste. Var lokal i din by. Altid mest blæste. Med fattig hjælp fandt jeg mig selv fanget i hængekøje domiciler. Var godt lagret til i en fanden i voldsked, som aldrig hviler. Næh, jeg kørte den godt med de tre C'er. Cool, calm and collected. På dansk, kølig, rolig, fattet. Men besad ikke bolig og var i grunden udmattet. Jeg cruisede Danmark rundt fra Odense til Aarhus. Et besat hus ned i Mejlgade. Gjorde, hvad var sjovt ved at bryde loven. Klamydia.
Klamydia. Klamydia. Tons af ballader. Civilcollagens stolthed, du aldrig kan fatte. Jeg skatede rundt på mit bræt med en pen og satte personligt aftryk på dagen og vejen. Jeg havde det her sjovt og ville have folk med i line, men... intensiv på ride. 11 døgn i koma, jeg gled. I starten ville jeg sådan der klart væk derfra. Væk fra de kedelige gange, et hospital indefra, men de tvang mig til at blive pis. Tiden gik, og ja, jeg havde minus sociale kompetencer, var total blanco fandango og skulle lære alting på ny i alle nuancer. Halvt alarmet, manglede den kraft, jeg havde haft i yo. Jeg battlede mig selv. Jeg battlede mig selv på kognitiv jagt. Fik min mad igennem, slange i næsen, sad i kørestol, respirator, ventiler og buler i hovedet. Var der dommedags profeti, klarede den akkurat, jeg beholdt mine lemmer, men tænkte ikke længere klart og manglede både impressiv og ekspressiv afasi. Balanceret på knivsækken i et parallelsamfund. Fantasi. Hvad der skete, var glemt lige efter. Fed tider, jeg blev hurtigt verdensmester. Jeg snakkede utidige bemærkninger i tiden. I tiden derefter. Jimmy 2.0 med nyt syn på livet. Ny respekt for, hvad vi let tager for givet sig. Året efter det skulle markeres. Jorden var drejet, det måtte manifesteres. Indkaldte til fest. Hjemme i sydvest. En gang fra mig. Tak. Og der var et band, der skulle komme på. Blank var det, blank, ja. Jamen, vi hedder Blank. Det var her den anden dag, jeg ville skrive en sang. Den skulle meget gerne være mere end 2 minutter lang. Men i stedet sad jeg på min bare røv og hang. Min hjerne var i koma, den kunne ikke gå i gang. Nej, der gik 5 minutter, skete stadig ingenting. Jeg sad bare der og trillede på mit tommelfinger. Efter en time, der begyndte det at ringe. Og pæren oven på lyste op og sagde ring ding, ring ding, ring ding. Ja, pæren ovenpå lyste op og sagde ring ding, ring ding, ring ding. Ja, pæren ovenpå lyste op og sagde ring ding. Mit hoved er skrevet, jeg har skrivet på pad, der er ingenting, ingenting. Og min mor hun er ring ding. Mit hoved er skrevet, jeg har skrivet på pad, der er ingenting, ingenting. Og jeg selv, jeg er ring ding. Jeg sidder på Vesterbrogade, hvor folk giver ring ding. Mit hoved er skrevet, jeg har skrivet på pad, der er ingenting. Og alle mine noter lå og flød på mit bord. Jeg kunne bare ikke finde ud af det med ord. Nej, jeg prøvede desperat at ringe til min mor. Det eneste hun sagde var, at Gud han er stor. Ja, ring ding, ring ding. Det eneste hun sagde var, at Gud han er stor. Ja, ring ding, ring ding. Det eneste hun sagde var, at Gud han er stor, stor. Mit hoved er skrevet, jeg skriver på kæde, der er ingenting, ingenting. Og min mor hun er ring ding. Mit hoved er skrevet, jeg skriver på kæde, der er ingenting, ingenting. Og jeg selv, jeg er ring ding. Jeg sidder på Vesterbrogade, hvor folk de er ring ding. Hvor mit hoved er skrevet, jeg skriver på kæde, der er ingenting, ingenting. Ja, det er fuldstændig ring ding. Og så er der pause. Velkommen tilbage fra pausen. Det er fedt. Jeg håber, I kunne høre mig. Jeg ved ikke, nogle gange så er der sådan lidt lav lyd. Jamen, jeg kan ikke høre noget. Nå, velkommen tilbage. Jeg håber, I har nydt det. Har I haft det rart? Har alle fået tisset af? Specielt de ældre mennesker. Nej. Nå, vi skal i gang med noget andet sæt.
Vi afslutter med blank der. Vi lægger ud med Peter. God fornøjelse og en kæmpe hånd til Peter. Tak for det. To tekster. Det er lidt udefinerbart, hvad der skal til for at skabe distancens overbærenhed. Hvornår pyramiderne ikke længere er skabt på ødelagte liv og rådden etik. Hvornår man ikke længere er blevet rig på slaver eller dårlig gulasch. Hvornår en bosættelse ikke længere er røvet land, men bare farmors velkendte hus. Det første element i tilgivelsen af fortiden er anger. Derpå kommer dekanteringen af ursuppen. Så følger alpekongens fald og grundstyrt imod masternes evige udlængsel. Og endelig ordenes konstante opdeling i betydningsbærende elementer af hengemte ud og medlyde i skiver. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er blevet sultne, men i hvert fald så tager vi en opskrift. Ja. Knaphulskrustader. Udfør en trekvart amagerpelset nedstrygerlanding på dækket af Vejle Madrid-overfarten, imens syltede oratorstiletter går holmgang på Borgporten, og derefter midtvejs løber planken ud. Ifører der så en kalkunplettet, enkeltdrejet popnitteuniform med trøffelornamentering, og læn dig op af 7 udmalte degallader i omvendt faldstammerelief. Gå derefter i skarpretterloungen på næst nederste dæk, og træk gumringstroet væk fra den svenske kok i skafferiet, i det du dog sikrer dig, at mobbethånden uddrysser skørnede kabysrester i langdrag, så de dækker bunden af troet i delvis fast form. Træk så 18 ørkenklædte matroshatte af gnejs væk fra hovederne af nogle måbende gastfaldbeder i undertal, og skær hattene voldsomt i stykker med en oversavet krumsabel. Kom en 1/17 hattepulp i troet og tilsæt din poplite uniform plus 60 liter pikvarsmoothie med underslæb, og rør godt rundt over et halvvejs afhøvlet rugeblus indstillet på 3. kvartil. Tilsæt så en god humpet skovlagte nittekonger og vent en yndlingstid, til skælflåten slår skinnet af fyrbøderklokken. Når knaphullerne fra uniformsjakken stiger til værs, høstes de med en femmastet slåensig af hør og presses straks ned i rundklædte mostforme på rælingskvadre om bagbord. De bages nu i 35 annekterier og nedkøles over ild, til de af sig selv danner en langstrakt og skørbuet marmorparade. Server dem med nysaltede, tørlagte dørkbeskøjter og oprørt skummos, og nyd dertil et krus kaptajnfiltreret, molebetuttet oplandsmælk med irgrøn og smeltet piratlim på den syrnede overtop. Velbekomme. Og så giv en rigtig stor hånd til Elisabeth. I december stod jeg her for første gang. Det handlede om at blive folkepensionist. Nogen har det godt med det, det havde jeg ikke. Man ved, at man er nået til sidste trin på stigen. At blive folkepensionist er en livstidsdom. Det bliver ikke anderledes. Efter den store nedsur kan det heldigvis også ske, at der kommer en optur. Så den får I her. Jeg vejer morgenluft, lægger mig på lur, væbner mig med tålmodighed, skærper opmærksomheden, læser teksten, fatter mod, øjner en chance, spidser ører, griber efter et halmstrå, vågner op til dåd, pudser brillerne, spidser blyanten, smører madpakken, snører støvlerne, pumper min cykel, venter ikke på grønt lys, tager tilløb, tager bestik, holder balancen, holder vejret, lægger mig i selen, spiller med åbne kort, spiller spillet, ringer til en ven, tager ved lære, tager fat, ryster posen, sparer ikke på krudtet, helmer ikke, ser mig ikke tilbage, pusser glorien, ligger lunt i svinget, vender på en tallerken, vender kajakken, vender tilbage,
melder mig under fanerne, kommer på omgangshøjde. Mine lunger fyldes og tømmes for luft. Min hjerne kan rumme et stænk af fornuft. Mit hjerte har stadigvæk travlt med at slå. Min mave bliver større, det skider jeg på. Så alt i alt er det ikke så galt. Og jeg vil gerne præsentere Vilhelm. Pubertetens præponterede udfoldelse. En pubertetspuppe, der døde af forstoppelse. I died in my tweens af det nyeste. Avril Lavigne amfetamin. Det er det sygeste. Bogstavsrimstreoler. Mit forfjamskede fedtfjæs bygger IKEA-reoler. A stud between Hannah Montana og Saw. Mine hormonelle tendenser har brug for behov. Androgyne AB-mennesker. Lige midt imellem det, vi hader og elsker. Jeg har set en video om forældres onde plan. Nu er jeg det næste oprørs Genghis Khan. Flyv, lille testosteron, sommerfugl. Kom ud og lege østrogenbestøvningskugl. Hyl som ulven ved midnatstid. På rov efter kalorier, historier at skabe splid. Er fanget imellem to dynastier, så opfat mig som en in-between-kriger. Har ikke kørekort, som må være blist-bilist. Barrikerer mig med Paradise Hotel og hård metal. Jeg er egentlig meget glad, men fremstår kronisk trist. Er selv en tændstik, der lever i hygiejnens forfald. Jeg prøver på at passe ind, ikke på at passe på. Jackass infiltrerer mit sind, mens jeg på sofaen lå. Da jeg var tumlen, skulle jeg putte trekanten ind i det rigtige hul, så den passede ind. Men at finde det hul til mig selv er svært og gør mig til et nul, og det gør ondt i mit sind. Så derfor trøster jeg mig selv i udløsningens trekantsspil, eller ender hjem under dynen med en porno om mit mindre selv. Så Boogie Woogie med Hutsi Bak og Christiane Schambut Müller hoster cigaretrøg ud, mens jeg ser tegnefilmer, drømmer om alderen, hvor jeg kan købe øller. Cartoon Network. Cigaretkartonens net worth. Stjæle is i fryseren eller være iskold under gyseren. Se op til sine forældre eller barrikere sig fra det, de vil fortælle dig. Indtil jeg bliver vækket med mor af gab og barndommens havregrød med rosiner, der tiger hver en gavflab. Ja. Putter en syl. Det var det. Jeg putter en syl i tiden og siger, næste digter er... Nu glemte jeg, hvad står der nede på den brune karton der? Det er Frank! Bød velkommen til Frank. Jamen, jeg læser i sådan en slags omvendt blandet rækkefølge, men det må jeg selv finde ud af. I køkkenet er der hot chick, en i stegeså med baconrøg, og årstidens grøntsager tilberedt med hårdeste kærlighed. Til troldende klimaforsker flammegrillet over skovbrand, flyvende fra Down Under, serveret med sorteste kulmine. De levende sult stopper ikke for grænsebomme. Der er smeltet gletscher til dessert, dekoreret med mikroplastkonfetti. Alt betales med penge under bordet. Derfra kravler vi med det hjem med hundeposer under øjnene, rester til natmad. Tørner ud. Tager en tur fra de andre, skæve fyrtårne i horisonten, som nærmer sig. Trættes lidt efter lidt, tørner ind i fuglereddens tryghed, ligger på rådne æg.
observationer udklækkes, ammoniakken turnerer, tørner ud og spredes epidemisk mellem skæve fyrtårne. I horisonten, som nærmer sig, kvidrer fuglene, som om de venter på at skubbe derud. På flakkende lyskejler fra falmende fyrtårne, linedansende i cirkusteltet under himlen, falder ned, tørner ind. Og så det sidste. Plastikhavet i børneværelset. Flydende på plastikhavet teenagerens tanker. Sætter ind i dyrene, og kødrøgen lægger sig kvælende over landkortet, som brændes stadig mindre og mere trangt for beskuerens ønsker. Om labyrintiske komplekser, med form af deres ambitioner, deres udsondringer. Planeten ser ud over det, flyvende frem til sin ferie, med skammen i cockpittet og onanerende oldinge bag rattet. Og så skal jeg sige velkommen til den altid dynamiske digterduo. Digterduo Øn, lige frem. Ja, tak for det. Vi er den altid dynamiske digterduo. Vi er også den universelle digterduo, og vi skriver fælles tekster, der er helt universelle. Og den er gang, vi skrev for evigt og en dag. For knæ til krav gennemstår vi vores fremdrift på vej fremad imod vores evige destination. Vi går på knæ og træder lidt ved siden af. Vi erkender gravens gru. Vi ser dæmonerne i øjnene. I evighedens lys er vi alle genfødte. Fra grav til genfødsel, af jorden er du kommet, og af jorden skal du igen genopstå. Hvad er der i mellemstadiet imellem død og genopstandelse? Hvor står vi, når vi har givet op? Når nulpunktet hamrer navler i vores krop? Svæver vi som søgende lys efter liv? Og kan vi nå fra asken og ind i ilden, genopstå som fugl fønix i de søgende sjæles åbne flugt mod himlen? For evigt og en dag kan vi fortsat stille spørgsmål om det essentielle ved vores eksistens. Får vi nogensinde stillet vores sult, vores iver efter at kunne kalde os oplyste? I lyset af ordet og i ordene fremstår vi lysende. Sulten efter mening danner gyldne arabesker i vores sind. Den er kilden til værket, til essensen i vores fælles stræben, til længslen mod det evige, fanget ind i en enkelt dag. Og så skal I give en rigtig, rigtig stor hånd til Veronica. Tak. Og jeg har to sådan halvkorte tekster med. De er lidt gamle, fordi jeg ikke kan skrive mere. Det, jeg har bare sådan en glæde, der bare ikke kan opløses. Så det er det. Mørket omslutter mit hjerte som et gammelt slot. Knuser af den glemsomme blå regn og murer af syrenernes væren. Jeg bliver forlagt og dækket af din blomsters jegsomhed. Del i to og knus til et vægt. Spæltet til atomernes tre dele. Lagt i jord som din frø aldrig til at spire. Partiklerne i luften er stykker af din personlighed. Min bevidsthed har gemt. De er til stede, så jeg kan savne dig. De små billeder af sorte fragmenter af fortrængte minder, som bor tæt ved mit hjerte. Det er en form for hukommelsestab, der intet før eller efter dig. Dine øjne er så blå af nattens univers, og din latter er ekkoet i alle rum. Det skulle blot være en afhængighed. Du sagde, vi ikke kunne elske hinanden. Jeg tror, du tog fejl.
Og så er det Victor. Der er koldt her på havbunden. På havbunden, ja. Der flyder med lig. Livets hud nu er blevet til væv. Væv, der flyder med strømmen. Og strømmen har gjort Lines øjne til substansløse, hvide bordtennisbolde. Der er mørkt og koldt her på havbunden, ja. Ja, på havbunden her, ja, der sker ting og sager. Her kan du drukne dine udøde udyder og glemme de minder, hvis skovskærer sov. Og finde de minder, du glemte, du forårsagede i år. Deres nu gennemsigtige, uudviskelige væv er nu overalt om dig. Og som et spøgelse siver det ind i dit hjertekammer og skaber angst i din blodspumpende muskel. Og det nyttede ikke at binde klods om rygvivlen og drukne de skeletter, du havde i skabet. For de er skadefro og spiller nu gold på deres knogler og marv med alle de løgne, du fortalt i dit liv. På havbunden, i et samvittighedsløst orkester. Og de smiler med døde tænder, og de stiger uden øjne. Digtskriveri, pikspilleri, vigepligtige forfærdelige Victor, medlyngs, melankoli, forvirringsmani, vidensrig, ikke sidde stille Victor, verdensmands voldsmand, ved modig voldsom Victor, psykisk syg, ødelagt ry, vældig ny københavnerbys Victor, alt for forsvunden, vodka bunden, rundet forsvundet Victor, digtskriveri, medlyngs, melankoli, forvirringsmani, kropsovertaget i Victor. Dog fandens gentagelse, det hele helvedes cyklus, kan intet ane af det, lever i tanker, ruser i følelser, bruser i mani, snuser til røgelser, søgen efter sandhedens mening, men ingen mening fandt nu, der forsvinde ind i at blive forskruet i sit hoved. Psykosedommen troede ham, så han troede, at han kunne alt. Men han kan også meget, undervurderet, så fordrejet, narlarret, hvor det pygfordrejet, bare slå et varet. Ses. Vikser. Og så vil jeg gerne bede ATG om at komme herop. Det første hedder Søvnløs. Endnu en søvnløs nat. Endnu en nat, hvor mit hjerte hastigt banker. Endnu en søvnløs nat. Endnu en, hvor min hjerne vandrer. Og stopper foran dig, som havde du et ærne i mine tanker. Endnu en søvnløs nat. Jeg lukker mine øjne, og igen kan jeg se dig. Minder om os, da vi sad sammen som magneter. På din altan, hvor vi røg en smøg efter sex om aftendrakteter. Minder om den første date, den på lydvisen bodega. Minder om din stemme og dine øjne i lyskædens skær. Minder om din kys og din krop, jeg minder af begær. Jeg tænker på, om du tænker det samme som mig, når jeg ligger her. Men nu står solen af dig op, og mine øjne føles ømme. Endnu en søvnløs nat, efterfulgt af dagdrømmen. Det næste digt, jeg har med, det blev inspireret til at skrive af en veninde, som var virkelig ked af det, fordi at hun føler, at der var mange fyre, som ikke rigtig ville have noget med hende, men bare brugte hende lidt. Så derfor har jeg skrevet det her digt, der hedder Mælkekasse. Som en arla mælkekasse, en langt fra, hvor den hører til, ved jeg ikke, hvor jeg kan passe, eller om jeg nogensinde vil. Men et nyt formål bliver altid fundet. Alt andet end hvad tænkt til mig. Fra hashhandel til bænk eller cykelkurv fanget i en strepsgreb, trådt på for andres forhøjelse, reduceret til et redskab og tvunget til at fordøje det. Du ser mig alle steder, men sjældent hvor jeg hører til, for jeg bliver smidt til siden, når de har fået, hvad de vil. Og så skulle jeg så introducere Niklas. En kort introduktion til klassisk kunst. Vi havde forladt Picasso-udstillingen med dens kvinder, mødre, elskerinder, og befandt os på museets første sal, da du lagde hovedet på skrå, løftede håret væk for at give mine læber frit løb mod din nakke, og i det efterfølgende øjebliks omtumlighed kom til at kalde den permanente samling billederne, der aldrig forsvinder, hvilket fik mig til at tænke, at dette måtte være netop
sådan et øjeblik. Neonkvæg. Fra det øjeblik, jeg stryger tommelfingeren til højre og virtuelt træder ind i hendes liv, til jeg ser det neonskilt, hun nævnte som pejlemærke. En stor, glad ko, hvis yver uophørligt bliver malket, skinnende ned over taxichauffører og fuldrækker. Og jeg finder hendes gadedør, for enden af en blind vej, ved siden af en affaldscontainer, der lugter af fisk, og træder indenfor, tager skoene af og konstaterer, at hun ikke ligner sine billeder. Hun er tydeligt ældre, og rynkerne er ikke kun fra smil, men der er noget i tuslået over hende, som gør hende smuk, selvom hun ikke er det. Og jeg går igen til døgnkiosken efter tonicvand, fordi jeg, i modsætning til hende, ikke kan drikke gin rent. Og vi sætter os i køkkenet, og jeg ser ringen på hendes finger, og får historien om hendes sammenbrud, navnene på hendes børn, og manden, der er flyttet. Og jeg glemmer dem igen, og vi når ned for enden af gangen, ind i soveværelset, og hun siger, jeg ville have været præst, og tager blusen af, og jeg holder om hende og kysser hende, selvom hun smager af sprut og røg. Og vi vælter ned i sengen og lander oven på en legetøjsko, og hun mumler et navn, og jeg er i tvivl, om det er koen eller hendes datter. Og hun kan se det på mig, så hun lægger armene om mig og spreder sine ben, for at det ikke kun er mine tanker, der skal forsvinde. Og jeg lukker hoveddøren bag mig, forsigtigt, for ikke at vække hende. Og til det sekund, jeg smider kondomet i affaldscontaineren, går der præcis 57 minutter. Jeg ved det, for jeg har telefonen fremme igen, allerede inden jeg når rundt om hjørnet til den evigt lysende malkeko. Og bliv ved med at klappe, for der er en uventet bonus her i aften. Tag godt imod Sebastian. God aften. Skal jeg lige prøve at vise jer noget? Det var, hvad jeg oplevede inde på, på det kongelige bibliotek her tidligere i dag. Så sad jeg i skrive, og så var der en, der sad og viskede og snakkede et sprog, jeg ikke helt kunne forstå. Meget fascinerende, meget medrivende. Jeg håber, I kan lide det. Den hæse visken. Over bordet flyder den hæse visken, tung og fyldig som røg. Kaffe finder ly ved læber. Man rømmer sig og hænder og blikke. Men den hæse visken, den bliver ufortrødent. Nogle synger lige frem at smile gennem den bebyrdende visken, som en lygte igennem tågen danner det. To kun kontraster. Det er ikke håbets lykke, der skal lede igennem nattemørket, nærmere en illusorisk spejllabyrint, der foregiver en lige vej, en direkte passage fra før til nu. Med den sutrusende lette visken ved bedst, umenneskeligt ustoppeligt, sproget nærtgående i sin forståelighed, et faksimile af ens eget modersmål. Det er bekendt, men man er ikke bekendt med det. Sjældent på den måde, som et Odradek-portræt. Visken skærer igennem det hele, maver, ben, tanke og sind skræmmer i en Lovecraftian vis. Uvisheden ved den hæse visken. Den vil igennem uendeligheden altid give genklang. Åh, menneskeheden. For nogen udspringer den af livet i sig selv, går igen og kvæler faner og farver. Og hele spektrummet kan fra tid til anden erstattes med kysselyde og smasken, vanvid af sanse og få alt til at passe, spreder sig mellem alt i rummet, genspejlende immer væk. Skriftblyernes lyden, de tusinde pinde skriften, skaben og skraben og rislen gennem institutionen, et kakofonisk brug af homofoner og assonans.
en uførlig beskrivelse af farvetoner i træsorter, smag og krydderier, alfabetisk. Og så et lille supermarkedsdigt. Jeg ved ikke, om vi kan følge med. Ja, okay, undskyld mig. Man træder ind under lyset. Man vil ikke nødvendigvis ses. Man bliver set, mens man finder sine ting, de ting, man er der i den tid. Der er andre, alene med andre ting. Ting, de er der i den tid. Der er en, eller kommer en, der holder ens ting op til lyset. Perfekt. Og skal jeg præsentere forfatteren bag anglicismo? Altså, du har tre minutter, men så er du absolut den sidste. Det gør vi. Giv Anna en hånd. Jeg skrev et digt her, da jeg var på ferie med Michael i Thailand. Så blev jeg lidt inspireret. I gyden kysser han mig dybt, lidenskabeligt, lyder lidt næsten romantisk som en Daniel Steele-romance. Hans jakkesæt er cashmere. Han er prinsen, små piger drukner i eget savl over. Han bruster mig lette øret, hun er vådt ud. Det har været en lang dag. Hvad med at sutte mig af? Som den artige romantiker, der stiller alt på spil for en smule kærlighed, går jeg langsomt ned på huk, snuser hans cashmere-bukser og skridt ind, graver pikken frem, langsomt snuser igen, sukker lader ham koge lidt endnu, åbner munden og bider hans stive pik af. Og der er et kort i det her. Han suger på mine brystvorter, som om noget livgivende ville komme ud af dem. Og måske forærer ham et par år endnu i den anden ende. Han forstår stadig ikke, at det eneste, der kan komme ud af mig, er tør støv. Tak. Så er der ikke flere. Er der nogen, jeg har glemt? Nå, giv lige alle de oplæsninger kæmpe hånd igen. Ja. Tusind tak for de mange ord og mange emner, og både for det kurdiske og PhD'er og jeg ved ikke hvad. Tusind tak. Og kæmpe tak til Wilhelm for at løfte den der kæmpe opgave med den klokke der. Hvad? Nå, men tusind tak for i aften. Vi er tilbage igen næste måned.
Meget velkommen til dette års første middelalderlaboratorium. Og jeg vil sige tak til Frederiksberg Kommune og til Frederiksberg Fonden for at det her middelalderlaboratorium kan finde sted. Og til den første har jeg inviteret Shaki, der er artist. Og hun har jeg kendt i mange år, men det var faktisk via Instagram, hvor hun postede nogle billeder af nogle runer, hun havde lavet i kalligrafi. Og det synes jeg var så spændende, så jeg spurgte hende, har du lyst til at lave et laboratorium sammen med mig? Hvor vi simpelthen bare udgår fra tekst, fordi når jeg synger disse gamle ættertekster, så er det jo også blevet overleveret gennem tekst, og her har vi også en, der så arbejder med tekst, men også på en mere sådan artistisk måde, og jeg improviserer jo musik på middelaldervis over disse gamle tekster, så vi har kaldet det en visuel improvisationskoncert. Og I har sådan en story, det er en meget, meget lang historie, den her, det er 64 vers. Men jeg har givet sådan, lavet det til 6 dele, som man kan følge med i. Man kan også sige, at den oprindelige tekst er også svær at forstå på den måde, også at selv dengang var den meget forvirret om. Det er det tit med de her gamle sager, at man prøver at finde hoved og hale i dem, men de har nok blivet opført meget forskelligt hver gang. Så det er også det, vi knytter an til her, at vi laver det på en sikkert meget anderledes måde, end det vi lavede før. Med Shaki og mig. Solen har sunnet sin nivå.
bønir og lag af lodur og lag af lidur og lidur goda. Hvað skrekett standa einir í drasin? Hvað bálur á sin víta úri? Hvað hann gómi byggðu þér
ieri aldri una. Vange grossa e auge lei. Vers fremdi mitt. Ver frestid min. Alt veit ek Odin. Va vi auga falt e umrun mera nivis brunni. Treter mjöd minir morgen verjan. Ave di valfemor. Evi tuleren? Eta va? Kvar till husa kom vill du bästa ditt i runda säg dunkeln i strid om leken över vanna lillar brodar vagen går regen. Higa hiver glada
Sara fjælir heiter ta. Góla asum gulingandi, svo a veita a herrfjöðurs e annars vari meg. Fyrir fjöðneðan sótradi hani og sóljón hedan. Agnjotenheimin, stynja dvergar, fyrsteindurum, vegbergsvísir, vit húðar enn, eða vatt? Keep
halvisk lyndet firir. Snyskjurngader i jötum orver knyr ur ormer. At ari flakkar slitner nai nigelfödur. Nagelfar losnar. Kjölfer austam koma nu amus hels. Om löger lydor, en loki styrir, fara fem mäger, fem fräcka allir, fem är broder du läst varum. Fyrstein durum, vekkais viin.
vad vär un arni haler. Helstur vær är aftan kommer. Sol ser surtna, siger full i mar. Värfra a himni, hejdar stjärnor. Tattne se vissu, geimer vid himin sjau. Henne herrfödde ringa och män, fjolsfaklig och spaganda, sa hon vitt, värld värja. Vet hon av heimdala, klod om folget, om ärvid om holg om baudmi, äser hon avsak aurg om forsi, e vedo valfödders, vitod är en eda vatt. Sa hon valkirjur vitt, omkomnar, golvar att rida grund, valkyrjur, skuld hel skildiga, skuggul önnor, gunnor, hindel, göndor och gejskuggul, nu är det tal där nonnor herjans, grundar att rida grund, valkyrjur. Esse baldri blad kom undivar, Odins barnjar kom därom, stod av vaxin väl om häri, björd och fjörd fagerni ströde. Ardi arven ej din älskyndisk, jokan bråda, bader brådir. Där gläpte ärmni. Vad sag damogr är framgäver, är vargvära. Släjt, vi tog där en, är det vatt? Auster, sidin austra, är järnvalli, är tätt i sär, fändis kinder. Vädra i färg välom. Un öllum
Beschmuggende Trollsame. Fjölisk fjör wie fjädra mama, riger ragna sköt. Svärd vära visin, un solskin, un sumur äpter, väder en vallund, vitod är en. Eller vad? Havar fejnejd i hemmer sin disk, armfragel hettlir hauran un sjota, balder brudir un borins nemma, sanan Odin, soner eiter väga. Sösor un stända sofer i alla strandi här, i molli horfer dyr, i hopter man i heke somandi. Så hon alla strom och strauma, i mejmens vär, i motiver, i rtain ej begrepp.
Oh.